Midtjyllands hjemmebane, at OB næsten nu generer spiller sig frem til en stor chance her i... Charly Nouck går til Svendersen! Superspiller OB! Der stjæler det hele til sidst! På flere niveauer. Jeg synes nu ikke, det her det har været en præstation. Sådan, det gemmer det her, Charly Horneman, og Lukas Lund kommer modigt ud. Og et indlæg, ligger der. Det er det, han har købt for Bjørn Poulsen. Til at komme i vejen på de afgørende tidspunkter, og her lykkes det. Charly Nouck Horneman, alene med tre, nu kommer der støtte i højre side. Brokoli, nej, han skal kæmpe den væk. Godt være, der er to hold, som forsøger mere, end de lykkes med her. Charly Horneman! Nej! Der forsøgte han noget i Skov spiller hurtigt. Horneman med hurtige fødder også.